Yes, god fredag weekend. Jeg vil have forsøgt på at få styr på alle de mange videoer. Det tager lang tid at kopiere, mappe og skrive og sådan noget. Det har jeg gjort i mange år. Det skal jeg sidde og gøre i 30 grads varme her. Solen står og koger ind. Men det er kun rigtig fint vejr og flot jo. Så jeg vil lige have en pause for at sidde og klikke med den der åndssvage mus og sidde der. Klikket flere millioner gange, ja. Så jeg vil bare køre videre. American Truck Simulator. De penge, jeg har gemt på min lønkonto, skal bare blive der. De er jo så brugt til to elregninger, så. Så skal jo hverken byen i København i dag, eller morgen, eller næste uge. Jeg har i hvert fald ikke for de sidste penge, jeg har. Men det burde man gøre, det er jo så simpelthen perfekt vejr. Det er næsten november, og solen skinner, så man kunne sidde på café. Gå rundt ind i København og lave noget super flot video. Så, men det bliver så ikke den her gang. Det bliver måske aldrig, altså hvis mit liv ikke forandrer sig, og min økonomi og sådan noget, så kommer jeg altså ikke nogen steder hen nogensinde. Ja. Så jeg bliver nødt til at gøre det her. Mod mig selv, så jeg kan måske få et liv, et lidt mere normalt liv fra næste år. Men det er ikke bare det, at jeg skal forsøge at komme ud igen. Vi har også stor inflation nu. Der er inflation og prisstigninger på mad og alt muligt også. Min elregning er stedet 130%. Så det vil være næste gang, du 23.000 til 2300 min elregning. Det vil være, at den stiger til 3.000 kroner eller en åndsvæg. Altså, jeg har ikke tænkt mig at betale 4.000 kroner om måneden for elbøtter. Så altså, overgår jeg altså til stringlys, slukker mit køleskab. Så slukker jeg mit fryser og køleskab. Så overgår jeg til, at jeg godt nok få mange stearinlys for jeg kan få 8.000. De koster 50 øre stykket i Lidl. Jeg kan få 8.000 fyrfadslys. Det er så mange, jeg tror ikke, jeg kan nå at brænde den på 3 måneder. Så jeg bruger altså ikke 4-5.000 kroner om måneden på at have et køleskab tændt. Så jeg gør det ikke nu, fordi jeg skal igennem en lang vinter alene her. Jeg har ikke haft særlig god sommer. Jeg har bare siddet blod her længe, jo. Så jeg slukker ikke, jeg skal bare hive stikket ud der. Den lamp bruger jeg ikke særlig meget. Jeg tror ikke, det kan betale sig at skifte til en batterilampe her. Men der fandt jeg jo frem i går. Batterilampe og sådan noget. Har nogle mere af det også. Købt noget sprit, der husholdningssprit, som jeg kan lave mad med, og noget mere petroleum, inden det stiger til nærmere 100 kroner liter ned og så. Yes, men jeg er ikke færdig endnu med at sidde og klikke. Jeg skulle bare lige op og strække min ryg. Så jeg vil sætte mig og klikke videre der.